Jeg lige tænke et øjeblik, fordi jeg kan ikke huske, om jeg smødte først. Jo, ja. Det var, Werner Hansen fra Esbjerg 1800. Jeg havde set, at den spillede lukket siciliansk, så jeg ville godt ud en lukket sicilianer, og så kørte det lidt sig selv. Det var, man kan sige, det spillede jeg bedre, hvilket jeg også gerne skulle. Ratingmæssigt. Ja. Anden runde havde jeg hvid mod Mogens Mo. På overfladen battede jeg ham, men indeni var jeg ikke helt sikker på, hvad jeg lavede i åbningen, og efter en 12-13 træk havde jeg 20 minutter tilbage på klokken, så det var ikke skide. Det var ikke vildt imponerende kørt på uret, men så fik jeg fat, og så kørte det sig selv. Og tredje runde, det var heller ikke helt elegant. Jeg troede, jeg stod til tab, det gjorde jeg ikke. Jeg stod kun presset gennem lange perioder fra træk 25 til træk 50. Men det var først tidnød, det overlevede jeg fint, og i anden tidnød fik jeg så ramt på ham. Det er det der med stedighed, der betaler sig, at afslå remis i en dårligere stilling. Så kan man sige, det er måske en ting, der er lidt typisk mig, at spille lidt for hårdt på gevinst, og det gør, at jeg vinder måske flere mod lavt rated, men jeg taber altså også fra tid til anden, og nogle gange går jeg ned i bål og branden, fordi jeg vil vinde. Og det er både godt og skidt, men det giver jo noget meget atypisk. Fjerde runde fik jeg så vidt mod Sebastian Marcet fra Frankrig, stormester på 25-70, og endte med at spille et rigtig godt parti i spansk. Og første gang jeg har slået en så stærk spiller, så det var fantastisk. Jeg overså godt nok en mat i 5 undervejs, så, men det sker. Jeg burde have set det, men jeg så et vundet slutspil, så tænkte jeg, okay, vi kører den ind der. Men ja, det havde været lidt nemmere at sætte mat. Men, femte runde spillede jeg remis med sort mod Sam Shankland på 26-50. Inden jeg mødte Marcet, var den bedste, jeg havde fået point mod. Han havde 2500. Så det i sig selv, det var enormt vigtigt for mig også mentalt, fordi normalt med sort føler jeg, at folk på IM-styrker derovre, der bliver bare dræbt langsomt. Og det er også derfor, jeg plejer at spille Benoni. Men jeg havde også en mistanke mod en på den styrke, så ville han kvæle mig. Og så jeg prøvede noget nyt og spillede bænkegambit for første gang, og det gik sådan okay. Og han lavede et par nøjagtigheder og et langt og spændende parti. Og så endte det så remis til sidst. Jeg overså en evig skak. Jeg kunne muligvis have spillet videre, men jeg skulle finde nogle rigtig svære træk lige inden træk 40, og det er ikke altid helt nemt. Og jeg var lykkelig for en halv mod en på den styrke. Så det at spille remis, det var fedt. Og så i dag, 6. runde, har jeg så spillet remis med Michael Marin, som også er en af de store, som har været med i toppen i mange år. Stormester fra Rumænien. Jeg var inde og se, at han havde spillet Interzone-turneringen i 80-90'erne. Hvilket var den vej, man skulle gå dengang, hvis man ville kvalificere sig til kandidatturneringen og VM. Så det var en af de store navne, og jeg var lidt på hælene undervejs, men jeg holdt en halv, og passerede så også de 2400 rating, som er et af kravene til at være international mester. Hvilket jeg meget gerne vil. Så jeg er i ret godt humør. Kan du vise din sejr mod ham, den store kanon fra Frankrig? Ja, Sebastian Marcet. Det kræver, jeg kan huske. Vi kan prøve. Jeg kan ikke love noget. Ja. E4, E5. Jeg ved ikke om... Ja. Det er spansk. Spansk. Det er noget, jeg lige er begyndt at spille. Jeg har spillet spansk 2-3 gange før. Før i tiden spillede jeg italiensk. Og jeg kom altid til at stå skidt, så rationalet var lidt okay, men vi prøvede noget andet. Efter at være blevet udspillet mange gange italiensk, så kunne det være, at jeg skulle have et eller andet på repertoireet også. Så A6. A6. Løber A4. Springer F6. Kortrokade. Løber E7. Tårn E1.
B5 og B3. Så du gider ikke at spille sådan noget D3 Carlsens moderne? Nej, jeg holder mig lidt til hovedvarianterne, også fordi hvis jeg kan få noget fordel, så er det fint. Og når jeg forbereder mig, så sidder jeg med chessbase med mine databaser. Der kan jeg også se, at D3 klarer sig godt nogle varianter, men i andre varianter en flot bundcentrum, ikke? Mm. Det er de små ting. Her tænker jeg faktisk noget tid inden C3, fordi folk kan spille D5 her. Og gå ud i det, der hedder Marshall Gambitten. Mm. Det var jeg ikke sikker på, at jeg havde lyst til mod en fransk stormester, som virker taktisk, og jeg havde ikke rigtig fået... Jo, jeg har fået kigget noget på det, men ikke helt nok. Men så jeg tog lige en kort koger, inden jeg sagde, okay, jeg spiller ikke en anti-Marshall, du må komme an, hvis det er. Og det gjorde han så ikke. Så jeg spiller bare D6. D6, H3. Det er sådan noget, fordi du vil tage det der felt fra ham. Ja, det er fordi, at hvis jeg spiller D4 her, så kan han slå en gang, og så kan han spille løber G4. Ja, og så har du problemer med bindingen. Det er ofte lidt irriterende med den her binding. Kan så han ikke skal slå. Der er en meget god grund til, at man spiller H3 først. Og jeg vil mene, det er slag løber G4. Så H3, og så har jeg spillet en springer D7. Okay. Det havde jeg ikke rigtig set før. Nej, det er lidt noget stormester fiddly høj. Så jeg tænkte 5 minutter, så spillede jeg D4, fordi jeg vidste, hvis han spillede springer A5, løber C2, C5, hvilket han kunne her. Så var det noget, jeg kendte. Det gjorde han selvfølgelig ikke. Så løber F6, og så var jeg spejlblank igen. Så må jeg jo tage den derfra. Så her var det jo den første beslutning. Skal man spille A4, pres B5? Svække sig lidt i A-linjen, men omvendt så pres B5. Skal man spille D5? Skal man holde stillingen åben? Skal man holde den lukket? Det var I3, at det er godt. Det viste sig så ikke at være, fordi han kan spille springer A5, løber C2, springer C4. Så det var meget med, okay, hvad gør man? Jeg endte med at spille A4. Og løber B7. Og her fandt jeg så D5. Ja, okay. Og det var også okay. Springer A7. Og her var der vist nogen, der snakkede om, at springer A3 gik for at være det kritiske. Det kan dog være, at det også var efter slag, hvis vi bytter på B5 og bytter på A8. Det jeg kan aldrig rigtig styr på, fordi jeg valgte at spille på C2 her. Det er også meget logisk. Ud af bagefter, der var så en masse skoler at spille. Ideen er sådan set bare at undgå at springe C5, fordi jeg vil godt holde min løber, og jeg vil også gerne kan holde bunden. Så det var sådan lidt bare for at forhindre det. Og så dækker den E4, hvis han skulle komme med noget pres mod den. Det sker nogle gange i spansk. Ja, men cirka ikke godt nok. Hvad spillede han her? Han spillede dronning B8. Mobilisering bag sin egen linje. Ja, det er sådan set for at forberede C6. Fordi at så presser han lidt mod E4, han dækker D6, når dronningen står på B8. Men man kan sige, at dronning B8, det er jo ikke så farligt, og jeg overvejede allerede inden løber C2 at bytte på B5. Men så kunne jeg lige så godt gøre det nu. Løber C2, men jeg var en forbedring af min stilling. Fordi jeg kunne allerede se, at det der ville komme her, det var, at han ville spille C6 på et tidspunkt. Og så ville min bund herinde, den ville blive lidt... Den ville ikke have det så godt. Den ville blive lidt under pres. Så jeg byttede, og dronning slår A8, springer D2. Den skal herned. Det er også typisk spansk, ikke? Herned. Ja. Og hvor den så skulle videre fra, det viser sig lidt mere uklart. Måske E3? Måske. Ja. Måske H2. C6. Nej, det var ikke sådan, det kom. Det var ikke sådan, det kom. Jeg byttede ikke. Jeg spillede bare springer D2. C6. Slag. Springer F1. Ja. Derfor jeg hader positionelle parti. Var det nu, han spillede G6? Det var nu, han spillede G6.
den her løber står lidt flot, den vil hellere stå nede på G7. Forbereder måske også F5. Det er en meget lang fianchetto, han laver der. Ja, men det er meget normalt i spansk, at man laver sådan en lang fianchetto, fordi at begge spillere spiller lidt langsomt, altså løber B5, løber A4, løber B3, løber C2. Springer D2, springer F1, springer G3. Det går ikke så hurtigt. Fordelen ved G6, det var, at nu fik jeg løber H6 ind med tempo. Ja. Alternativet var, at jeg skulle spille løber E3, G6 løber. H6, G7 og D2. Det ligner sådan noget, man gør mod drager og sådan noget. Ja, og man kan sige, det kunne være sidenhen, at det viste sig at være en god idé at rykke løberen, men det var lige så meget fordi, at det var et oplagt felt, der havde den stående på. Og ofte kan man godt få gang i et godt angreb mod en sort konge i spansk. Prøv lige at stille dig ned i voksen her. Ja, Per. Din flagede. Så. Det var egentlig okay tilfreds med. Jeg var gået fra, at jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg lavede, til at her følger jeg egentlig, at jeg stod fint. Hvordan, altså tror du på, at du kan vinde det her på det her tidspunkt? Hvad går du efter? Nej, altså jeg går bare efter at spille godt, og så se, hvad der dukker op. Og jeg kan stadig ikke helt love rækkefølgen af den rigtige. Jeg spillede han som D8, mener jeg. Mener jeg. Og jeg byttede på B5. Og Tom slår A8, simpelthen fordi, at ja, det var det, der var problemet, så D6 slag. Dronning slår A8, går ikke, så løber slår A8. Og så spiller jeg springer H2. Jeg tror, det var det rigtige sted at stille, men jeg er ikke sikker. Ideen er, efter hvis vi får lov til at spille springer G4 her, så er der kæmpe angreb. Fordi at løber slår G7, dronning H6 skak, springer G5, så nedsmelter han på H7. Ja, det er bare... Så det er faktisk en trussel. Ja. Og hvad faldt han her? Det er ikke så godt, når hukommelsen skal arbejde. Og det her han fandt F6. Jeg mener, det var her han fandt F6. Springer G4. Tror nogle ting ned mod hans konge. Tror ikke rigtigt, men F6 er lidt blød, og det kan være, den skal til T3 og D5. Det ved man heller ikke. Der står den da godt i hvert fald. Der står den godt. Og B3-skak er pludselig også et tema. Så jeg var stadig nogenlunde fortrøstningsfuld, selvom jeg også vidste, at det var de hårde drenge. Han byttede på H6. Der hænger en dronning heroppe. Kongen H8. Og dronning H4. Det er F6 du er efter, eller hvad? Det er F6 jeg er efter. Han spiller tårn F8. Og hvad for en genistreg var det, jeg fandt her? Var det løber B3? Det var løber B3. Ja, jeg tror, det var løber B3. Det var jeg ikke så tilfreds med. Det er jo nøjagtigt. Jeg skal fortsætte på en eller anden måde derovre. Det kan også være, at dronning H4 er nok også unøjagtigt. Springer H4 er nok bedre. Simpelthen fordi, at man har noget pres mod G6. Den er jo dækket, men man har noget pres. Der er mange brækker, der står og peger ned på kongen. Der er mange brækker, og så kan man spille løber B3 næste gang. Ja. Omvendt, så kan sort måske også komme med D5, og så kommer alle sorts brækker i gang. Så her omkring kan det være, at jeg går galt. Og her snakker han selv om, at han skulle have slået på I4. Han er stormester, han har formentlig ret. Det er det, man kalder Per Andreasen-logik. Ja, men altså, det er jo også... altså ja, jeg får ramt på ham, men han er stadig en rigtig god spiller. Så springer G8.
Det er nok unøjagtigt. Springer H6. For at fjerne en forsvarsbrik. Så byt på H6. Og springer C5. Og her har jeg så springer H4. Som truer med grimme ting. Ja, det ser... Jeg tror, at springer slår G6, og der er ikke nogen god måde at dække det på. Jeg troede under partiet, han kunne dække det med dronning E8, men det viste sig jo så bare, at der var med i 3. På springer slår G6, dronning slår G6, dronning slår F8. Jeg havde overset dronning slår F8. Ja. Så det er jo alle de små ting, som folk ikke ved, når de ser et smukt parti, at folk... Jeg overser i hvert fald ting. Det kan godt være, at jeg ikke gør, men jeg gør. Og han havde vel 2 minutter her. Så han tog en hurtig slutning og slog her. Og jeg tog fat heroppe. Springer slår G6. Der er kun et træk. Og kongen G8. Og så er det så spørgsmålet, hvad man skulle gøre. Ja. Oprindeligt vidste jeg springer I7. Det var formentlig remis, fordi kongen H8 springer G6. Springer I7. Og så ville jeg kun gå til F7, og så kunne det være, det vandt. Men i stillingen her fandt jeg noget bedre. Så du skal hen til G3? Jeg skal hen til G3. Ja. Jeg kan huske i BMS, eller i Ballerup og skolen, hvor jeg startede med at spille skak. Der var en af underviserne, der altid sagde, at man skulle have hele familien med. Og nu er alle de brikker, der kan med, komme med, de er i hvert fald med. Ja. Og så en af dem, der ikke var med, den gav du så bare væk, ikke? Den gav jeg bare væk. Ja, til helvede med den. Okay, men hvad hvis han slår springeren? Hvis han slår springeren, så sker der det, at jeg slår ja, skak herover. Kongen H8. Og så derover, og så mat. Så tror jeg, at dronning H6 mat og dronning G7 mat. Ja, og det kan han kan kun dække det ved at spille dronningen til 7. række, og så spiller jeg dronning H6 skak, dronning slår F8. Ja. Og så går han alligevel mat. Ja, det er lækkert med tårnet der. Ja. Så den kan ikke slå. Så han spiller tårn F7. Jeg spiller tårn G3. Hvis han slår den, slår jeg med tårnet, så gør han stadig mat. Så han spiller dronning E8. For at få dronningen lidt med i forsvaret. Han er i tidsnød? Han er i tidsnød. Han har vel midt og 2 minutter. Hvad med dig selv? Omkring de 10. Okay. Måske 5. Det er det leje. Det er det leje, hvor jeg i den her stilling burde sætte mig ned, og så burde jeg sige, at der er en mat. Ja. Fordi det er der. Okay. Det var der. Springer F8 skak. Havde været vejen. Og den er også sjov. Ja. Og springer slår H7. Ej, okay. Hvis springeren rykker, jamen så dækker springeren også H7. Ja. Så han kan ikke sætte noget imellem, og sådan død. Ja. Hvis han slår den, så slår jeg her på F6. Så dør han også på G7. Ja. Så. Ja. Det havde måske været den mere elegante vej til Rom. Ja, men der er mange veje, der fører til Rom. Det er vist alle sammen, så vi har. Jeg fandt en mere effektiv vej. Eller ikke en mere effektiv vej, men jeg fandt en vej. Ja. Jeg slog en brik, fordi jeg havde set, det var godt. Og så slog jeg en til. Og ja. Så troede jeg den næste. Ja. Og jeg troede tårn slår F6, tårn F8. Ja. Det var farligt. Ja. Så han er tvunget til at tilbyde dronningafbytning. Ja. Og så får jeg så også her. Ja. Så fjerner vi dronningerne. Og det er jo et super slutspil, det her. Jeg slår han herinde. Og jeg slår her. Ja. Så har vi et slutspil, hvor jeg har 203 bønder med springer og løber. Og han rykkede nogle få træk, så kan jeg op. Ja. Fordi det er simpelthen for mange bønder. Jeg tror selv, jeg kunne vinde det her. Måske ikke mod ham, men jeg kunne godt vinde det mod en eller anden. Ja, altså det er virkelig mange bønder, vi taler om. Jeg cykler formentlig på kongefløjen, hvis jeg har lyst. Det kan være, at jeg vil gå over på dronningefløjen og se, om jeg kan spille B3, C4. Ja, de står på sort, dine bønder derovre, så det er ikke noget, han kommer efter lige med det samme. Nej, men man kan sige, hvor jeg spillede B3, C4, byttede B5, så har jeg også en fribold her. Så kan jeg arbejde lidt med den, så kan jeg arbejde lidt. Altså, det er også det der med, at så kan du presse på 2 sider. Ej, men det her, det er så mange brækker, så det kører klart. Men det var meget sjovt at prøve at slå en stærk stormester. Ja, og mange tak, fordi at du lige gav mig en lille lektion i skak, og det kører jo for dig. Ja. Hvem spiller du med i morgen? Jeg spiller sort mod svenskeren Tia Persson. Ja. Og der kan det jo være, hvis du er lidt heldig, at han bare giver op. Ja, det kunne jo være. Det tror jeg ikke.
Det gjorde han i dag, jo. Nej, det gjorde han i går. Det gjorde han i går, undskyld, ja. Det gjorde han i går. Han gav op i et remis-slutspil, men det var ikke super nemt at se, at det var remis. Nej. Og nu ved jeg ikke, om han også har været tidnød, fordi det kan også have haft indvirkning på det. Men jeg har spillet mod ham 2 gange før, og min erfaring er, at han er en ret god spiller, fordi jeg er ikke rigtig sluppet så godt fra det endnu. Nej, okay. Så det er en god svensker. Ja. Altså, men vi ønsker dig i hvert fald alt muligt held og lykke, og vi synes, det er så sejt, at du bare kommer og trumler stormestre og får en, hvad du har, 5 ud af 6, ikke? Ja, 5 ud af 6. Ja, det er da jo hamrende godt, uden at have tabt endnu. Uden at have tabt endnu. Så det kan også endnu. Ja. Men, alt det bedste, og tak for interviewet.